Hej, jeg hedder Mette Hansgaard. Jeg er underviser, kunstner og livscoach. Går du rundt med drømme, du ønsker at omsætte til dine livsmål, så har jeg skabt et kreativt online-kursus til dig. Kurset er et personligt udviklingskursus, hvor vi arbejder med at finde frem til kernen i dine værdier og dine mål. Metoderne, jeg præsenterer dig for, er kreative måder at komme i kontakt med både krop og sjæl til at nå hen til en plan, sådan at du får arbejdet dig rigtigt hen imod dine mål, sådan at du får et mere lykkeligt og behageligt liv, hvor du ved, at du har arbejdet for at nå hen til kernen i dine værdier og det, du gerne vil. Måske har du nogle indre blokeringer, der stopper dig fra at gå efter dine drømme, og det kan nogle gange handle om, at vi husker på oplevelser, der blokerer for, at vi går efter vores mål i livet. Så hvis du også vil bruge din kreativitet og aktivere den igennem øvelser, så luk op for den nu og kom med på min kursus Kreativitet til din personlige udvikling. Jeg hedder Mette Hansgaard og er din underviser. Læs mere på livspower.dk.